trekant brand hastede onsdag aften til melding om en brand i en mark ved Piested. Røgen kunne ses fra lang afstand, da brandvæsenet onsdag aften ankom, og et større område var der også i brand, så der blev hurtigt sat ind for at bekæmpe ilden. Øjenvidner på stedet fortæller til Danmarks CTV's reporter, at der var tale om en kontrolleret afbrænding af hallen på området, som løb løbsk. Røgen derfra var dog noget massiv. Trekantbrand var til stede med flere slukningskøretøjer og vandvogne.